Har vi ikke gjort smarte ting i Aarhus længe allerede? Aarhus vokser både i antallet af borgere, virksomheder og inden for forskning. Der er en stærk forsknings- og innovationskultur i byen, hvor vi samarbejder på tværs af faggrænser i teams med vidt forskellige kompetencer. Der er en stærk tradition for gensidigt forpligtende samarbejder mellem erhvervsliv, universitetet og den offentlige sektor. Det har skabt en række nye løsninger for borgerne, blandt andet inden for sundhed, kultur, energi, fødevarer, miljø og kommunikation. Tiden er inde til at tage næste skridt og gøre det implicitte eksplicit. Aarhus gennemgår store fysiske og organisatoriske forandringer i disse år. Lad os udnytte det momentum til for alvor at rykke Aarhus ind i den digitale tidsalder. Velkommen til Smart Aarhus. Velkommen til fremtidens Aarhus. Men det at være en smart city er ikke en tilstand, det er en proces. I dag starter vores engagement i processen, og vi vil gerne invitere jer med. Processen er åben og eksperimenterende, og den kommer til at definere de næste 10-20 år i Aarhus. Processen i 2012 har 4 faser. At sprede budskabet og invitere alle til at deltage, og skabe realistiske og stærke visioner, at nedbryde barrierer og at skabe engagement, der rækker ind i fremtiden. Processen er åben for alle vores mange arbejdsgrupper, som for eksempel Open Data, digitalt iværksætteri, Smart Utilities, intelligente forsyningssystemer. Processen bliver drevet af stærkt formandskab med repræsentanter både fra det private, det offentlige og forskningsverdenen, og den faciliteres af sekretariatet. Invest in the future with Aarhus og vær med.